Hej, mit navn er Josh, og jeg tænker lidt, at systemet er begyndt at blive lidt for kassen. Jeg har virkelig set ting, som gør, jeg er blandt andet en af dem, som har været fucking udsat for, at de har taget en fejl på, da jeg var 18 år gammel. Så der gav de mig en henvisning til en vikarlæge, sjovt nok. En vikarlæge, det burde bare ikke være lovligt. Som så udskriver det her middel, så en skizofrenpille, som kinda næsten slog mig ihjel. Eventuelt så har smadret meget af mit liv, ud over den barndom, jeg har haft. Men jeg tænker lidt, at jeg hellere vil fucking være hjemløs, end jeg vil finde med at blive kastet rundt fra systemet, om at du skal have hjælp, og du skal have hjælp, du skal have hjælp, og jeg vil faktisk gerne helst lade være med at have hjælp, fordi sidste gang jeg fik hjælp, de fleste gange jeg fik hjælp, der har det bare ikke hjulpet. Det har kun gjort det 10 milliarder gange værre. Og jeg er virkelig træt af, hvordan folk de reagerer på sådan en som mig, for eksempel. Jeg er det, man kalder en freak, eller sådan noget. Et eller andet, der bare skal, ja. Folk de dømmer på sådan noget der, hvorfor går du ikke det der, hvorfor er du sådan det der, ikke? Prøv at det. Bare lad være. Please, lad være. For til sidst, så ender det galt, der kommer et oprør lige meget. Hvis det fortsætter sådan her, jeg er ligeglad, om det er mig, der starter den, eller en eller anden, det kommer til at ske. Så jeg vil 100% sige fuck systemet. Og så kan politiet komme og sige whatever de har lyst til. Det rager mig vitterligt en par valg. Min farfar, hvis jeg ikke tager meget fejl, fra min mors side, tror jeg. Han var gammel politiet, men han kæmpede mod Hitler og sådan noget shit med det. Så, men selv der var systemet helt, I kan høre, det er sådan helt forvirret det her. Det er bare ikke okay. Det er lige for, at jeg bare siger, at fuck det hele. Så ja, jeg synes bare lige, at det skulle ud. Så. Men til jer derude, have en fed aften, nat, whatever.